jeg vågner op, så er det noget spændende, der venter mig. Jeg kigger mig omkring fra min gamle seng og ud i lokalet. Og der er noget, der venter mig, for rundt om sengen står alle. Alle mine kæledyr og slikker sig om munden. De ved godt, hvad der venter dem. De skal op i sengen, for der skal ske noget spændende nu. Noget, som jeg vil fortælle dig. Den første, som der kommer op, det er min gamle hummer Mike. Han slikker sig om munden, for han ved, hvad jeg kan tilbyde. Så ved han, at min mund, den vil forkæle ham min times tid. Ja, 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 siger Mike, mens jeg giver ham et blowjob. Fint. Perfekt.